Jeg står lige her med en af mine TAE-deltagere, som har været med på et af mine hold, og hun vil rigtig gerne lige fortælle, hvad hun har fået ud af det. Så hvis du kunne sætte et par ord på det. Jamen, altså grundlæggende så kom jeg her efter, jeg var blevet påkørt, og jeg havde da sådan en osteklokke, jeg var fuldstændig fjern. Og jeg lå ned og kunne nærmest ikke åbne øjnene, og det har simpelthen betydet enormt meget for mig at være med her. Jeg er jo frisk og vågen igen, og allerede da jeg gik hjem første dag, kunne jeg mærke noget, og efter en uge, hvor jeg lavede øvelserne, så havde jeg det simpelthen så meget bedre. Ja. Og der var også noget med, at du havde fået en hjernerystelse, ikke? Ja, jeg havde whiplash, og jeg havde hjernerystelse, så det var det, der drillede mig sindssygt meget. Altså, ja. Så det har gjort en kæmpe stor forskel. Ja. Ej, hvor dejligt. Ja. Så hvis du har fået mod på at være med på et af mine TAE-hold, så klik dig ind på min hjemmeside, som er www.sianneferry.dk.